Sådan ændrer du indstilling af lokaltid i en VDO Generation 2 version 2 Smart Tachograf. Gå ind i menuen, skifter ned til indtast køretøj, trykker OK til det, går ned til menupunktet, der hedder lokaltid, trykker OK, så kan man ændre indstillingen i spring af en halv time ad gangen. Hvis man for eksempel skifter fra det nuværende vintertid til sommertid, så trykker man 2 gange her og trykker OK for det. Og hvis man så går ud af hovedmenuen, kan man se, at lokaltiden er ændret til for eksempel sommertid. Det samme gør sig gældende, når man ændrer fra sommertid til vintertid, blot i modsat rækkefølge.